Microsoft 365 har gjort Varde Kommune mere sikkert ved, at vi ligesom har købt os ind i et lukket område med et solidt hegn rundt om. Et område, hvor sikkerheden rundt om det er høj. Og den er også præget af, at der er en konstant overvågning. Systemet kigger på unormal adfærd. Hvordan arbejder vores medarbejdere normalt, og afviger de på en eller anden måde? Så griber Microsofts løsning ind og beder måske lige om at validere, er du nu Lars Peter? For ganske nylig blev vi jo den anden mest digitaliserede kommune, og jeg tror, at en meget stor del af æren tilskrives, at vi har fået den løsning, vi har nu, hvor sikkerheden gør, at vi kan koncentrere os om vores arbejde, så at sige. Vi kan arbejde uden at være så bekymret for, om noget ligesom flyder uden for hegnet. I alle landets kommuner og i alle virksomheder, private og offentlige i Danmark, tænker jeg, at datasikkerhed er høj prioritet. Både fordi lovgivningen siger, vi skal, men også fordi det er god datahygiejne. Meget af det, en kommune laver, har med mennesker at gøre, derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at vi giver det høj prioritet. Før vi begyndte at bruge Microsoft Teams, der havde vi nogle digitale udfordringer, som virkelig også var grunden til, at vi skiftede til Microsoft Teams. For det første, så blev vi lysende klar over, da GDPR-lovgivningen kom. Vi har nogle GDPR-mæssige udfordringer, som vi skal finde en stærk platform at håndtere. Og der blev vi ret hurtigt klar over, at Teams var et godt grundlag for det. En anden ting, som man godt kan undre sig over, ikke er blevet løst igennem 20 års digital udvikling, det er at understøtte det tværgående arbejde i en kommunal organisation. Jeg synes, mange digitale produkter er gode, men de er meget sektoriserede og tænker nedad i den enkelte opgaveløsning. Der har Microsoft 365 nogle værktøjer, som klart understøtter, at vi bliver meget bedre til at arbejde på tværs og kan arbejde i hinandens dokumenter osv. Så det giver både en kvalitetsmæssig løft og også bedre viden ind i det produkt, vi producerer. Det skal man slet ikke underkende betydningen af i en kommunal organisation, hvor vi har masser af opgaver, der løses på tværs af flere forskellige faggrupper. Og det tredje, det er øget brug af virtuelle møder, som for mig har været en skåltale siden 2005, at vi skulle have virtuelle møder, men det er først i 2020, vi kom i gang med det, sådan for alvor, og på en sikker og god måde. Hegnet rundt om det her, som vi har fået af Microsoft, der kan vi arbejde frit. Vi kan kaste nogle bekymringer bort, som vi før måske havde. Vi har for eksempel krypteret vores harddisk, vi har tofaktorsikkerhed, og vi har ikke mulighed for ved en fejl at komme til at gemme fortrolige oplysninger på en USB-nøgle, som vi så kommer til at glemme nede i S-toget. Microsoft Teams har skabt en mere effektiv kommune. Vi har haft overvejelsen om, også i en budgetmæssig sammenhæng, om vi skal høste den nu eller gøre det senere. Det har vi valgt ikke at gøre endnu, fordi vi vil gerne arbejde med at få optimeret servicen og optimeret erfaringerne mest muligt. Men jeg er ikke i tvivl om, at vi kommer også til at høste fordelene af, at det er et effektivt produkt. Altså, vi bruger mindre tid på transport. Der er mange typer af henvendelser med borgere, vi kan klare lettere. Og det betyder også, at servicen bliver bedre. Så jeg tror, både kvalitetsmæssigt og økonomisk får vi fordelene. Vi har fået et samarbejdsrum, som vi slet ikke havde før. Vi havde ikke mulighed for at have sådan et samarbejdsrum, som Teams har givet os. Og ja, man skal lige vende sig til det, men det er så intuitivt, at det er jo ikke sådan, at det er uforståeligt. Det minder om noget, man har set andre steder på de sociale medier. Og det betyder, at det her samarbejdsrum, den her hurtige chatbesked, hvor man lige får spørger en kollega til råd, den bruger man mere, end man brugte måske mail før, eller man gik hen til personen. Så man får sådan instant feedback på samarbejdet, og det er virkelig godt. Før corona, der var jeg til møde i København en gang om måneden. Nu er halvdelen af de møder virtuelle. Det tager typisk 2-3 timer som møde i København. Men jeg har transporttid i begge ender, så jeg bruger en hel arbejdsdag på det. Nu kan jeg nøjes med at være virtuel på en 2-3 timer, og så lave andre arbejdsopgaver bagefter. Så på den måde er der også effektivisering i det, når man skal binde Danmark sammen på tværs. Varde Kommune ligger langt mod vest, og mange vil sige, at vi er sådan et yderområde, og der er langt til København og andre store byer. Det er ikke vores selvforståelse, men jeg tror også, at ved at bruge digitale værktøjer og være stærke på det felt, så kan vi sagtens klare os i konkurrencen med og mod København og Hamborg, og hvem det er, der vi taler om. Det er helt afgørende, at vi finder det.